Ja, vi vil så gerne snakke lidt omkring differentiation af en omvendt funktion. Først og fremmest så kan vi se, at vi har en almindelig funktion her. Og en omvendt funktion, det er jo sådan set den samme funktion. Den er bare spejlvendt omkring linjen y er lige med x. Samtidig så har vi en definition eller en regel, der siger, at funktionen til den omvendte funktion af x, det er lige med den omvendte funktion til funktionen af x, og det er så lige med x. Og det er bare sådan en ting, der gælder i takt med, at man har eller en funktion og så en omvendt funktion. Når vi så skal differentiere en omvendt funktion, så skal vi huske, at der er nogle ting, vi lige skal lægge mærke til. Og det er, at funktionen den skal helst være kontinuert, og den skal være strengt monoton. Samtidig så når vi differentierer den ikke omvendte funktion, jamen, så må det ikke give 0. Og punktet, den er differentiabel i, det bliver så y er lige med f af x. Den sætning, vi gerne vil bevise, det er den, der står herovre i firkanten, hvor vi kan se, jamen den omvendte funktion til y differentieret, det er lige med 1 over den differentierede funktion sammensat med den omvendte funktion til y, er lige med 1 over den differentierede funktion til x. Og vi starter så med at skrive op her, som vi også har heroppe for definitionen, at den omvendte funktion til funktionen af x er lige med x. Det vi så gør allerførst, det er, at vi differentierer på venstre siden, altså det der står herovre. Og der har vi jo så her, det differentierer vi, hvor vi så får den omvendte funktion differentieret sammensat med funktionen af x, og så produktet mellem funktionen af x og den differentierede funktion af x. Hernæst så differentierer vi på højre siden, og vi kan se her på højre siden, der står der kun et x, og x differentieret, det bliver så lige med 1. De to udtryk, vi nu har differentieret, både højre og venstre siden, dem sætter vi så lige med hinanden hernede. Den står så fint lige her. Og herfra, der isolerer vi så. Det vi egentlig gør, når vi isolerer, det er, at vi tager det her, den differentierede funktion af x, og dividerer med herover, fordi der står gang imellem. Så hvis vi dividerer med den, så ryger den herover. Det kan I også se herover. Og så står vi så tilbage med det her udtryk. Og det sætter vi så herned. Det svarer sig til, at der står f, eller den omvendte funktion til y, differentieret. Det er det samme, det udtryk her. Derfra der får vi så, at den omvendte funktion til y, differentieret, er lige med 1 over, eller divideret med den differentierede funktion til x. Og hvis vi lige går tilbage, så kan vi se, at det er sådan set det samme, der står hernede, som det, der står heroppe. Så der har vi bevist det. Herfra der vil vi så prøve at anvende det her ved differentiation til den naturlige logaritmefunktion. Og vi ved, at funktionen e opløftet i x og ln til x, det er omvendte funktioner. Samtidig så ved vi, at når vi differentierer e opløftet i x, jamen så sker der ikke noget. Der er altså ingen ændring. Og det kan vi så gøre brug af hernede. Så når vi skriver dem op som omvendte funktioner, så får vi, at x det er lige med e opløftet i y, og vi får, at y er lige med den naturlige logaritmefunktion til x. Vi differentierer så e opløftet i y, altså dx over dy, og vi ved fra herom, at der sker ikke noget, når vi differentierer, så vi får stadigvæk e opløftet i y. Samtidig så differentierer vi så den naturlige logaritmefunktion til x. Og det I så kan se herovre, det er, at vi har jo løst den i forhold til y. Så det her, der skriver vi dy over dx, hvor vi herovre skriver dx over dy. Og det har altså ingen betydning. Det er bare fordi, at den her den er løst i forhold til x, og den her er løst i forhold til y. Når vi så differentierer den, så får vi 1 over dx over dy. Og da vi fandt herovre, at dx over dy, det var e opløftet i y, jamen så får vi 1 over e opløftet i y. Samtidig så ved vi jo herovre, at y, det var lige med den naturlige logaritmefunktion til x. Det fandt vi ud af heroppe. Og det kan vi jo så indsætte herovre, fordi der står e opløftet i y. Så vi skriver, at differentialkvotienten her, det er lige med 1 over e opløftet i den naturlige logaritmefunktion til x. Og de her to, de går så ud med hinanden i det, at de er omvendte funktioner. Så vi står tilbage med,
1 over x. Det vil altså sige, jamen når vi differentierer funktionen, den naturlige logaritmefunktion til x, den differentierer vi så her, så står vi altså tilbage med 1 over x. Yes, det var det.